Dette er en prædiken over evangelieteksten til første søndag i advent efter anden tekstrække. Det er Lukas evangeliet, kapitel 4, vers 16-30. I det her tekststykke, der får vi at vide, at Jesus han vender tilbage til Nazaret, efter han har lavet under i Kapernaum. Og han bliver jo godt modtaget af nazareerne her, af jøderne, der er spændte på, hvad ham, Jesus, der har lavet under i Kapernaum, der nu vender hjem, hvad han så kan gøre for sit hjemfolk, altså sin hjemstavn, sin hjemby. Han vil jo helt sikkert også gøre en masse godt for dem. Det er i hvert fald den forventning, de har til ham. Herinde i Nazaret, der kommer han så ind i synagogen, og han får skriftrullen. Og så læser han det sted op, som de nu er nået til. Og der starter han jo med i det her skriftsted at fortælle alle de gode ting, som Gud har lovet for det jødiske folk, at han vil give dem. Han vil give syn til blinde, han vil sørge for, at de undertrykte bliver sat fri, og alle mulige andre fantastiske ting, der vil ske for jøderne, som de var gået og ventet på i meget, meget lang tid. Og så stopper han. Og det tænker vi måske kunne være meget naturligt. Det virker ikke så mærkeligt. Jesus han er jo generelt sådan en, der har fokus på alle de gode ting, som Gud han vil give, og ikke så meget. Han kommer nogle gange ind på det, men ikke så meget på det her dom og svovl. Men for de her nazaræere, så er det altså noget, de undrer sig over. Vi hører i teksten, at de giver deres bifald. Det er måske i virkeligheden, det ord, der bliver brugt, det er martyreo. Det er mere, at de giver deres vidnesbyrd. For de har undret sig over, hvad Jesus han har gang i her. For i det skriftsted, som han har læst op fra, der står der, bevares det, som Jesus han har læst op, med alle de gode ting, som Gud han har lovet for sit folk, for israelerne og for israelitterne, at han vil gøre for dem. Men der, hvor Jesus han stopper, der fortsætter skriftstedet faktisk. Det fortsætter og fortæller om den straf, som Gud han vil udgyde, ud over alle de ugudelige, ud over dem, der har tugtet israelitterne. Og så stopper Jesus der. Det undrer jo så nazareerne, fordi de er jo fromme jøder. Det strider imod deres opfattelse af skriftstedet. Det strider imod deres opfattelse af Gud. At der ikke også er den her straftanke. Og det bliver jo ikke bedre af, at Jesus, efter han har læst det her op, hvor han stopper inden straffen, så fortæller dem, det her, som Gud han har lovet jer, det er gået i opfyldelse. Han udlader jo fuldstændig den straf, som de har gået og regnet med, den straf, som de forventer, at der også skal komme over alle dem, som ikke er jøder. Alle dem, som ikke har troet på deres Gud. Og hvordan kan det være? Fordi vi får jo mange steder at vide, at vi skal tro på Gud. Jesus han siger også, at det vigtigste bud, det er, at du skal elske Gud. Og det andet, det er, at du skal elske din næste, som du elsker dig selv. Men det første bud, han nævner, når han bliver spurgt til, hvad de vigtigste bud det er, at vi skal elske Gud. Så for en jøde, som Jesus jo var, så må man jo have en antagelse af, at det er den jødiske Gud, og det kan jo ikke være de andre, der også så skal have gavn af den frelse. Men Jesus han minder dem her i det her bibelstykke om, at Gud er Gud for hele verden. Gud har skabt hele verden, og Gud er fader for hele verden og elsker hele verden. Det inkluderer også dem, der ikke er jøder. Frelsen, som Gud kommer med gennem Jesus, den er ikke forbeholdt en bestemt slægt. Jesus han kommer også med eksempler, der faktisk refererer til nogle af de profeter, altså den profet
en af de profeter, som de her nazareer jo også har kendt og har holdt af og har ophøjet i deres egne forestillinger om Guds relation til det jødiske folk, nemlig Elias. Og Jesus fortæller om, at Elias, han kom ikke og hjalp israelitterne. Det var ikke i Israel, at han hjalp enker eller spedalske. Elias, nej, han blev sendt ud til Sidon og til Syrien. Det var til folk, der var hedninge, folk, der ikke var en del af slægten. Det var dem, som den her profet blev sendt ud for at hjælpe. Og ligeledes så har Jesus været udsendt. Han har været i Kapernaum og hjulpet folk, virket under. Og så virker han dem ikke, når han kommer tilbage til sin hjemby, til Nazaret, til de fromme, til jøderne. Det er jo absurd for dem. Og det er det, som Jesus slår fast på. Han siger, at det burde ikke være absurd for jer. Det er ikke noget nyt, at profeterne ikke øver under i deres hjemby, at de ikke er anerkendt i deres hjemby. Det har vi set før. Det så vi hos Elias. Gud er ikke kun til for enkelt små hjembyer. Det er ikke det, der er vigtigt for Gud. Alle mennesker er vigtige for Gud. Den tro, der frelser folk, er ikke nødvendigvis den tro, som de her nazareer, de har gået og holdt stærkt fast i, inderligt fast i, at det var den jødiske Gud. Den jødiske Gud, det var slægtens Gud. Det var kun ham, der betød noget, og han betød egentlig også kun noget for slægten, og slægten var de eneste, der rigtig betød noget for ham. Det er slet ikke sådan, Jesus han vil have, at vi skal se på det. Det er slet ikke sådan, Gud vil have, at vi skal se på det. Han vil have, at vi skal se på hele verden som hans skabning. Alle mennesker som hans børn, som vores brødre og søstre. Han vil have, at vi, som Jesus minder os om, elsker Gud af hele vores væren og sjæl og hjerte og tanke. Men ligeledes så skal vi elske næsten, som vi elsker os selv. Og næsten er ikke kun vores slægt. Næsten er alle mennesker. Alle mennesker kan vi blive sendt ud til af Gud, bedt om at være noget for de mennesker. Og så må vi ikke sige nej, bare fordi de har en anden slægt. Og det var den fejl, som nazareerne begik i deres forestilling om Gud, det guddommelige, om Jesus. At det var noget, der kun var for dem. Det var noget, der var for deres slægt, og intet havde med andre folkeslag at gøre. De forventede til med, at de andre folkeslag, de skulle straffes. Og det er slet ikke det, Jesus han er kommet for at budbringe til os. Jesus han er kommet for at fortælle os, at vi alle sammen, alle mennesker, har en plads hos Gud. Gud vil alle mennesker det godt. Alle mennesker det bedste, som enhver forældre, der er god, vil sine børn det bedste. Og vi skal ville andre mennesker det bedste. Vi skal ikke ville dom og svovl over folk, bare fordi vi har uenigheder med dem. Bare fordi, at deres oplevelse af det guddommelige, deres relation med Gud, er en anden end vores. Og på den måde, så skal vi i dag passe på, at vi ikke bliver ligesom de her nazareer. At vi ikke er fortørnede, forhærdede, formastede i vores forestilling om Gud, i vores oplevelse af det guddommelige, i vores egen relation til Gud.
Vi må ikke blive som dem og forestille os, at alle, der ikke har præcis den samme oplevelse af Gud, alle, der ikke har præcis den samme relation med Gud, at de så ikke bliver frelst. At Gud så ikke elsker dem og vil dem det bedste. Det Jesus han fortæller os her og så mange andre steder i evangeliet, i alle evangelierne i virkeligheden, det er, Gud elsker alle mennesker. Alle mennesker er Guds børn. Og vi har bevares forskellige relationer med Gud. Det er vigtigt, at vi i vores kærlighed til næsten også giver plads for, at deres relation til Gud er en anden end vores egen. Men at de stadig er ligeværdige børn hos Gud. At de er ligeværdigt elsket af Gud. Og at vi alle sammen i Guds øjne har ret til en plads hos Gud, så længe vi bare elsker Gud og elsker næsten, som vi elsker os selv. Amen.